Oh shit. Ej! Han smadrede mit ult. Hvad siger? Okay. Har vi teleporter? Eller? Ej, jeg er død, jeg er død. Fuck. Jeg fik Arner. Jeg flækker ham, Frederik. Fuck, der er jo... Nej! Fuck. Jeg fik Hold ud! Ja, ja, vi får dem. Jeg holder, pointet, Frederik. Jeg fik 4 minut. Ja, ja. Jeg fik 4 minut, Frederik. Nice. Fuck dem op, Frederik. Reinhardt! Vi gik ind der. Ja. Holy yes. Fuck! Vi did it! Well played, team. Well played. Well played. Holy fuck. Oh my god, what the fuck?